Nogle af de helt klare fordele for Amiga AS ved at være en del af industritilbuddet, det er, at vi får adgang til en masse nye kunder her i Danmark. Det er i og for sig det første netværk, som vi har kendskab til, som henvender sig direkte til de brancher, som vi dagligt har kontakt til. Når man er medlem, så vil man på et tidspunkt få forespørgsler fra kunder. Og det, der er det positive ved det her, det gode ved det her koncept, det er, at man i og for sig er 100% sikker på, at de her kunder, de er interesserede. Fordi at industritilbuddet, de har i og for sig screenet de her forespørgsler på forhånd, så man er sikker på, at det er kun seriøst ting, der kommer frem til os. Allerede nu, der har konceptet vist sig at være en rigtig god idé. Industritilbuddet har sat os i kontakt med Søren Mosevang fra Hoster Industries. Og Søren, han var interesseret i nogle af de løsninger, som vi har leveret til ekscentrikere og hydrauliske presser rundt omkring. Jeg er sikker på, at Amiga de vil få stor gavn af det her samarbejde i fremtiden.